Jeg hedder Karen Nørby, og jeg har specialiseret mig i kost og psyke. I den her video vil jeg fortælle jer lidt om koblingen mellem hjernen og fordøjelsen. De sidste 20-25 år er man blevet mere og mere nysgerrig på den her kobling mellem hjernen og fordøjelsen. Her ser I en hjerne, og her ser I ligesom vores fordøjelse, vores spiserør, mavesæk, 12-fingertarm, tyndtarm og så ned i tyktarmen. Det man ved i dag, det er, at hjernen kommunikerer med vores tarmsystemer omvendt af forskellige veje. Vi har blandt andet vagusnerven, som går direkte fra vores hjerne ned til alle stationerne i vores fordøjelse. Og der bliver sendt signaler både den ene og den anden vej. Vi har også billioner af tarmbakterier, det her mikrobiom. Og det her mikrobiom kommunikerer også med vores hjerne af forskellige veje. Vi kan også have inflammation i vores fordøjelse, og det vil på en eller anden måde også påvirke vores hjerne. Og så er der alt det, vi ikke ved. Altså alle de måder, hvordan vores fordøjelse kommunikerer med vores hjerne og omvendt. Men det er, at vi kan påvirke vores fordøjelse gennem den mad, vi spiser. Og det vil sige, måske sende nogle mere rolige, afslappende, gode signaler til vores hjerne. Og så vil vi af den vej kunne have det, eller få det bedre mentalt. Der er simpelthen en kobling mellem fordøjelsen og vores hjerne. Og vi kan igen simpelthen påvirke den her fordøjelse gennem den mad, vi spiser. Er det ultraforarbejdet mad med højt glykemisk indeks, altså rigtig mange hurtige kulhydrater? Er det dårlige ødelagte fedtstoffer? Eller spiser vi bare super hurtigt? Glemmer vi at spise? Overspiser vi? Så vil det sende nogle mere stressende og trælse signaler til vores hjerne. Og vores mikrobiom vil ofte have det skidt, eller der vil være en overvækst af nogle af de bakterier, svampe, vi ikke så gerne vil have. Hvorimod, hvis vi begynder at interessere os for, hvordan vores fordøjelse har det, har vi diarré, forstoppelse, vækstende afføring, er vi meget oppustet, har vi sure opstød. Der er rigtig meget at hente, hvis man har det dårligt mentalt, at man også begynder at gå ind og kigge på sin fordøjelse. Synes du det her med kost og psyke er spændende? Så kan du læse meget mere i min bog Mad til hjernen. Der er teori, der er forskning, der er kostplaner, der er opskrifter. Du kan også låne den på biblioteket. Du kan også tage med på min efteruddannelse med opstart 12. september. Her går vi i dybden med kost og psyke, og især med koblingen mellem fordøjelsen og hjernen. Du får også viden om motion, søvn, strukturer, og der kommer forskellige spændende oplægsholdere. Læs mere på min hjemmeside.